Olsen, så skilles vi for denne gang. Men det var jo nok ikke længere. Nå, det ved jeg nu ikke. Nå, de har måske tænkt dem at holde dem på matten denne gang. Ja, det skulle kun glæde mig, om vi for fremtiden kunne mødes under mere venskabelige omstændigheder. Men de har vel ikke en tjeneste, ikke? Det samme gælder jo de to herrer der. Tak. De kan trygt regne med, det kan være med en kær pligt at holde øje med de herres gøren og laden. Det skal også være med en udsøgt fornøjelse at anbringe de herrer bag de stivede gardiner igen. Hvis de skulle forsøge at lave numre. De kan trygt regne med, det bliver ikke med mig. Hvorvel, hvorvel? Tændstikkerne. Hvad siger de? Tændstikkerne, om jeg må bede. Undskyld, det var virkelig meget. Jeg havde ikke troet, at jeg havde tænkt mig. Undskyld. Bevares.